Jeg har jo simpelthen fået bygget mig mit eget lille greenscreen-studie her. Og det har jeg gjort ved hjælp af sådan en her. Og sådan en. Og det er en rulle dobbeltklæbende tape, som jeg har købt i det lokale byggemarked. Ja, og her er lærret. Ja. Hvad fanden foregår der? Hvad sker der? Meget mærkeligt. Nå, men der kan man bare se. Der sker mærkelige ting.